Velkommen til dette akvarelkursus. Jeg hedder Mette Hansgaard og vil guide dig igennem dette kursus, hvor vi skal male et sommermotiv med sommerfugle. Billedet er en fantasihave med sommerfugle, der flyver rundt i en have, hvor vi også møder tulipanen og grønne blade. Start med at tegne motivet op. Find midten af papiret, og i midten til højre starter du med at lave en sommerfugl. Sommerfuglen har en midte, ligesom en akse, og ud fra aksen i midten laver du to lige store blade på et højre side og på venstre side. Sommerfuglens vinger er synkrone. Hvis du har svært ved at tegne fuldstændig ens vinger på begge sider, så kan man bruge et trick, der hedder at klippe et stykke bagepapir og så lave en spejling. En spejling er, hvor du først tegner den ene vinge op og så tegner du den af med bagepapir og vender det om. Så maler du ovenpå bagepapiret og tegner blyantstregen op, så der kommer et omrids, som du kan tegne efter. Det kan nogle gange være en hjælp, hvis man skal lave elementer, hvor der er to fuldstændig ens sider af et objekt. Den anden sommerfugl er mere en trekant, for sommerfuglen flyver med siden til, og der laver du en trekant med bløde buer. Og inde under den store vinge er der en lille snipper af en mindre vinge. I midten laver vi en tulipan. Nederst billede laver jeg også en tulipan. Udsiderne laver jeg blade, der snor sig. Det kan være, at vinden har fat i dem, og det blæser. Du bestemmer selv, hvilke snørklinger dine blade skal have, for det er jo en fantasihave, og en fantasihave findes der lidt af hvert. Brug derfor din kreativitet til at forme dine blade. De er med til at understøtte dit billede. Bladene skal vi også bruge til at samle billedet, når vi går i gang med at male det. Under tulipanen laver du en stilk. Husk det er smart at give god plads til stilken, sådan at du nemt kan male det og arbejde med det. Inde i sommerfuglen skal vi have lavet former. Der kan være cirkler ovaler og aflange trekanter, der er bløde, for herinde er sommerfuglens mønstre. Måske har du en sommerfugl, som du særlig godt kan lide. Så kan du kigge på den og afkode dens mønstre. Det er bedst, hvis du synkroniserer mønstret på hver sin side af vingen, sådan at den er ens på begge sider af vingerne, når de er foldet ud. I den modsatte side spejler jeg derfor de tegninger, jeg allerede har lavet. Når man først har tegnet den ene vinge, er det rimelig nemt at gentage på den modsatte side. Man starter bare tættest fra aksen i midten og bevæger sig ud af. Nede i siderne kan det være, at det varierer lidt, men det gør ikke så meget. Det er mere helheden, som skal være hel. De farver, du skal finde frem nu, er den gule den orange, den røde og den mørke røde. Du starter med at placere vand i sommerfuglevingen. Hele vingen skal være våd. Det er sommerfuglen til venstre, vi arbejder med i første omgang. Jeg gør hele vingen våd. Så placerer jeg gul farve i midten af vingen, og herefter orange. Orange og gul ligger tæt på hinanden og smelter flot sammen. Den røde farve vil give en hårdere kontrast. Den lægger jeg nede i bunden af vingen. Her er det en orange rød, jeg lægger først. Så kan jeg altid lægge den dybe orange røde bagefter, eller den dybe mørke røde, oven i den orange røde. Den mørkeste røde er meget dyb, og jeg er lidt forsigtig med at placere den, for vores første lav farve her, hvor vi maler vådt i vådt, handler om, at det er det første lag. Det betyder, at det skal ikke være fuldstændig dækkende farve. Vi vil gerne have, at der er lidt vandstruktur i vores overflade her, og når jeg begynder at arbejde med mit andet lag senere, så vil jeg gerne have, at farverne flyder sådan, at jeg nemt kan male ovenpå og få nogle effekter, selvom jeg har lagt et lag farve. Med din pensel og tilførsel af pigment, kan du lege med at lade farven flyde ind i vingen, og give det gerne lidt spontant udtryk, sådan at det rigtig flyder og bliver varieret. Med lidt overskydende farve kan jeg male indersiden af vingen. Jeg bruger en let rødlig tone og tilfører lidt gul i spidsen. Der er en millimeters afstand mellem den våde vinge og den vinge, der er bagved, for ellers vil det hele blende sammen så bruger jeg et stykke køkkenrulle til at tage farven af. På den måde får jeg lidt af mit højlys tilbage igen, som jeg var ved at miste. Jeg kunne også have lavet det tørre hårdt op og lade det være meget kraftfuldt i farven. I tulipanen lægger jeg vand i midten af det midterste blad. Herefter lægger jeg farve i kanten. Jeg lader farven gå ind og kysse vandet i midten, og lad det blende sammen på tværs. Efterlad det hvide i midten, så du får et flot højlys. Du tager den overskydende farve og lægger i blad ved siden af, for der er ikke særlig meget plads, og jeg kan næsten ikke lægge vand, uden at det hele flyder sammen. I det andet blad er der mere plads. Her kan jeg lægge lidt vand og tilføre min farve. Forsigtigt trækker jeg farven ned igennem vandet, og igen skal jeg passe på, at jeg ikke kommer ind og rører ved midterbladet. Derfor er der endnu en gang 1 mm afstand ind til midterbladet. Spidsen af min pensel bruger jeg til lige at tegne op, sådan at min tulipan er snorlige. Skyld din pensel godt, hver gang du skifter over til noget nyt på din akvarel. Gentag nu nede i tulipanen nederst i billedet. Placer vand i midten af tulipanen, den røde farve lægger jeg ude i kanten af midterbladet. Jeg kan skubbe farve op i midten, sådan at der kommer en stribe af effekt hen over bladet. Jeg kan intensivere pigmentet ved at tilføre farve fra min akvarelbrik. Husk at bruge din serviette til at tørre penslen af en gang imellem. Den røde farve er meget dominerende og sætter sig godt fat i penslens hår, Derfor skal du også skylle din pensel grundigt undervejs. Indimellem er det vigtigt at rense sin pensel og tørre den af, så den af hårene samles og bliver fine igen. På den måde undgår du også at din pensel virker meget slidt og mister sin evne til at kunne male fine detaljer. Jeg kan også tørre spidsen af penslen af på kanten. Den overskydende farve fra bladet kan jeg bruge på det modsatte blad og jeg kan tilføre vand og farve i takt med, at jeg gerne vil have farven kraftigere eller svagere. Denne farve er meget rød og en frisk sommerfarve i vores billede. Nu er du klar til at gå ind i sommerfuglen til højre, som vi griber an på en helt ny måde. Læg mærke til, at jeg lægger vand ind i mønstrene i sommerfuglen. Herefter placerer jeg gul farve inde i felterne, hvor der er mønstre. Udenom er der helt tørt. Jeg har ikke gjort sommerfuglen våd andre steder end der, hvor jeg præcist gerne vil have min gule farve. Det er en modsat teknik af, hvordan vi har malet sommerfuglen ved siden af, og på den måde kan du få kendskab til flere teknikker. Jeg tilfører vand og skyller min pensel. Den gule farve forurenes let af andre farver, så det er vigtigt, at min pensel er ren, hvis jeg gerne vil have et hvidt lys i den modsatte ende af den gule farve. Når vi har et felt, hvor der er meget gul i den ene ende og hvidt i den anden, kalder man det et valørskift. Fra lyseste til mørkeste. Den gule skal tørre lidt, og i mellemtiden kan du bruge tiden til at samle op på det, du lavede før, nemlig tulipanen, hvor du kan male lidt rødt ind imellem på de blade, der mangler. Find dine grønne farver frem og gå over til at male blade. Jeg finder her en græsgrøn farve. Hvis du gerne vil have et meget lys, kan du putte lidt gul farve i. På ydersiden lægger jeg en olivengrøn, og med vandet smelter jeg farverne sammen, sådan at overgangen bliver blød og venlig. De fleste akvarelæsker har tre grønne Nemlig en græsgrøn, den kunne også hedde yellow green, der er også en emeraldgrøn, den er lidt blågrøn, og så har du den olivengrønne farve, som er den dybe grønne farve. De grønne farver kan du også blande, hvis du vil. I denne øvelse laver vi mange blade, og du har rig mulighed for at lege med nogle af de teknikker, vi har gennemgået i flere øvelser, når vi maler med grøn. Her lægger jeg en græsgrøn, og som regel lægger jeg også en emeraldgrøn eller en olivengrøn op ad den græsgrønne. Det giver lidt variation. Jeg kunne også lege med, at bladet har strukturer eller små pinde indeni. For eksempel ved at tage endestykket af min pensel og skære ned i farven, mens jeg lige har malet det. Det gør jeg ikke lige her, Jeg tager overskydende grøn og placerer i bladet ud til venstre og fortsætter med at male de grønne blade. Det vigtigste er, at du leger med tonerne, har det sjovt og bruger det, du har lært, til at forme denne kreative øvelse, hvor vi bruger alle farver og vores fantasi og kreativitet. Tulipanens stilk har vi gennemgået i andre øvelser, og her har du chancen en gang mere. Teknikken er at lægge en streg med vand i midten på venstre side eller højre side af stilken, placerer du så en linje af farve, sådan at farven rammer vandet i midten, og på den måde får du lynhurtigt en overgang, sådan at tulipanen kommer til at virke rund og tredimensionel. Nu er det gule på mine sommerfulde mønstre ved at være mere tørt. Det er ikke helt tørt, men næsten tørt. Jeg placerer vand i de runde felter nedenunder, så varmer jeg min orange farve op ved at opløse den i vand. Jeg tilfører den orange rundt i cirkler, og jeg kan også tilføre på den modsatte side. Læg mærke til, at der er meget farve i bunden af cirklen, og så bruger jeg vand i toppen, og det giver mig simpelthen et højlys, sådan at jeg får et spændende rundt mønster på min sommerfugl, uden at det bliver helt fladt og unyanceret. Jeg kan også tage den orange og placerer oven i det gule, jeg malede før. Fordi at den gule er meget våd stadigvæk, får jeg nogle flotte effekter ved at kaste stregen af orange op i farvefeltet. Det giver en dynamik, og som om der er hastighed på vingens form. Og derfor maler jeg det på den måde. Tag fat i din grønne farve igen, og går over i bladet i højre side. Her er det en græsgrønne, hvor jeg leger med vandet. Der er meget vand på, og derfor kan jeg udnytte det og lade det bløde sammen i en streg. Den overskydende farve kan jeg bruge til bladet nedenunder. Tag nu fat i din emeraldgrønne farve og opløs den med vand, inden du maler med den. Prøv at male med den direkte på bladet. Du kan altid tilføre vand ned igennem midten, som jeg gør her. Og så kan den møde den græsgrønne farve. Jeg går videre til bladet nedenunder, hvor jeg også bruger en farve, og her nuancerer jeg det ved så at bruge lidt olivengrøn. Så bevæger jeg mig længere ned i billedet. Du kan se, hvordan jeg kan tage min græsgrønne farve og blande den med en kadmiumgul. Jeg kan godt lide den cadmiumgule, fordi den er varm i det. Hvis du tager en lemongul, bliver farven meget skænger, og derfor anbefaler jeg tit den cadmiumgule i stedet for den lemongule. Du er selvfølgelig velkommen til at prøve de forskellige grønne og gule nuancer af. Hvis du vil udfordre dig selv på de grønne farveblandinger, vil jeg anbefale dig at lege med at lave farveblanding med primærfarverne blå og gul. Mange toner kan opnås ved at lave farveblandinger mellem blå og gul. Tilfører du orange til farven også. Opnår du en særlig grøn, som bruges i naturbilleder. Og det er en farve, jeg også bruger i naturøvelser på andre måder. Varier dine grønne farver. Her kan du vælge at tage en emeraldgrøn farve, som er den blågrønne farve det kan nogle gange være svært at huske, hvad alle de forskellige grønne nuancer hedder. Derfor nævner jeg dem mere end én gang, når jeg optager film. Med en olivengrøn farve maler jeg bladet ud til højre. Det er det sidste, jeg gør i denne video, inden vi går over til del 2-3. Filmen er samlet ca. 45 minutter, og derfor er den delt op i tre dele. Det er for at sikre, at den kører fint både på mobiler og på computere. Så på gensyn om et øjeblik i del 2-3, hvor vi fortsætter øvelsen. Ved samme lejlighed kan du måske tage et glas frisk vand og gøre klar til næste runde. På gensyn om et øjeblik.